Er der blevet søg? Ups. Nej. Tak. Nej. Hej, hej. Næste deltager håber, at hun kan bringe de store smil frem i dommerpanelet. Ups. Goddag. Up. Tak. Det er til mit barnebarn. Jeg har skrevet det her nummer. Rikke, du skal lige stille dig over på... Ups. Tak. Hej, Malte. Pludselig var du der. Smil på læben. Ups. Jeg har ikke fået varmt op. Hej. Ups. Pludselig var du der. Silkeblød. Arme bare tæer. Smil på. Ups. En altid. Kom af. Hej. Ups. Pludselig var du der. Silkeblød. Arme bare tæer. Stop. Ja, altid. Jamen, ved du hvad? Ikke, når jeg ikke har varmet op. Nej. Ups. Ups.